Jeg hedder Asger, og nu er jeg inde på en side, hvad der hedder fpsbanana.com. I dag vil jeg vise jer, hvordan man kan få en ny baggrund på Counter-Strike Source. Man går ind i den, hvad der hedder GUIS, det er den øverste. Trykker Counter-Strike Source. Finder en, du godt kan lide. Jeg kan godt lide den her. Go vote. Nogen har spørgsmålstegn i vote, men de er stadig gode, bare lige så I ved det. Så går man ned. Ja, der er gode comments, altså kommentarer og sådan noget. Ja, det er fint. Så trykker man på download og download igen. Så trykker man på den, og så går man ind i denne computer. Min er Acer, så den er Acer. Så ved nogen er det programfiler, ved mig er det programmer, så jeg trykker programmer. Valve, Steam Apps, mit Counter-Strike Source navn, Counter-Strike Source, CS-Strike, Materials, og hvis du ikke allerede har en map, der hedder Console, så lav en valg, der hedder Console. Så lader du den blive der, så tager du den her, trykker på den der, går du ind, længere ind, indtil du ser en VTF-fil. Så dragger du den her over, sådan der, jeg ser alle. Hvis du har det på engelsk, så er det yes to all, og du skal bruge WinRAR, bare lige så du ved det. Hvis det her ikke dur, så viser jeg, hvordan man får det til at dure om lidt. Men det er kun, hvis du tager en widescreen fil. Okay, så er det en Counter-Strike Source. For at se, om den er du. Man sendte den nok, det havde den. Men der vil lige til den er loadet færdig. Okay, nu går jeg ud af det igen. Så går man ind i console. Så tager du den her. Kopier. Og så sæt ind. Og så skifter du navn på den. Og det er så kun, hvis den her fil, den hedder man. Nu trykker jeg lidt forkert. Sådan der. Og det er kun, hvis den hedder nu gør jeg det igen. Det er kun, hvis den hedder det her. Men det gør den ikke, så jeg behøver sikkert lave den her, så den sletter jeg bare. Sådan. Så lukker jeg den ned. Det var så, hvordan du kunne gøre det. Se med i mine andre videoer, hvor jeg hjælper dig med noget mere ved Counter-Strike Source.